Stinky fish. Ja, hej, jeg spiller Minecraft, og ja, det her, det lige nu her, vent, hvis det her. Det her er mit, min mine indtil videre, som jeg selv har bygget, eller indtil videre, den er lidt stor. Ja. Og ja, altså det her, det er den danske version af den anden, ja, og det her, det er meget smart lavet egentlig, fordi du kan gå ned den vej, op den vej, og til siden, og fremad, ikke? Ja, der er et dejligt crafting table derovre. Sådan der. Altså, min mine er lidt stor, og ja, det er en online server, så det er fedt nok. Men hvis der nu her er nogen, som der sidder og tænker, ej, hvor fanden skal man lave sin egen mine? Altså, man finder bare en, hvor der er mine indgang op fra, ikke? Men nej, det er nemlig meget smart op, hvad der hedder der, at lave sin mine sådan her. Og lave sin egen, fordi lige pludselig så støder du på noget, plus du får sten, og du får også metal og kul. Og rigeligt med det. Så er der også nogle steder, hvor du simpelthen bare er ved de samme steder hele tiden, ikke? Og jeg ser her, for eksempel, der fandt vi så lige her en mine. Så lige om mit svært frem. Fordi jeg spiller med monster, så ja. Nu her har vi jo så fundet metal, ikke? Allerede det første, som man gør. Eller som man har. Og så mine er jo meget nem at lave. Det er bare start et sted, og så bare, ja. Ja, så gælder bare om at grave. Ja. Jeg må måske se nogle af mine andre videoer, eller vores andre videoer. Med Stinky Skunk. Og det er jo mest kun Modern Warfare, eller Call of Duty, og ja, Minecraft her, ikke? Men det bliver snart også til Battlefield og sådan noget, så. Ja, fordi jeg får en ny computer, og ja, der. Det er en rigtig gamer-PC, så kommer der også en meget nice video. Okay. Hernede har jeg så været før. Jeg prøver lige at gå herop. Jeg kan ikke huske det. Jeg mener, jeg har været så sted. Ah, ja, okay. Nu kan jeg huske det. Ja, hernede, det var rent faktisk. Ja, åbenbart hernede, hvor det var, vi spawnede, så. Der var masser af sten, hvis det var, man kunne tage det. Nå nej, det var ikke her, hvor vi spawnede, nej, det var. Det var vores første mine, vi gik ned i. Og ja, der kan man jo så se, der er dejligt guld. Nej, hvad må man finde? Hvad man finder her? Ja. Det var så lidt det. Men man kan jo her se, hvor nej, heroppe er der. Kan man her se, eller du kan se, eller I kan se, hvorfor det er så godt at lave sådan her mine. Er I, hvis I vil læse lidt mere om vores videoer og sådan noget, så gå ind på vores blog,
www.stinkyfish.youtube.blogspot.dk. Og ja, det er så vores blog. Og der er, vi har også en anden blog med web og og PC support. Der er selvfølgelig også, ja, spillesupport med og alt muligt. Så hvis I har nogle spørgsmål, og I ikke helt lige ved, hvad det er, det mener I, og I lige sådan har brug for hurtig hjælp, og I ikke gider de der andre, så går I bare ind og skriver en kommentar, eller hvad hedder det, sender en, ja, undskyld, nu, jeg kan høre det, det er en lille, så en inden, der bliver hentet. Men ja, man kan jo, så kan man spørge os, og så, ja, sende enten en, skrive det som en kommentar, eller send en e-mail. Det tager måske lidt længere tid at sende det som e-mail, men derfor er der ikke, også, men derfor er der ikke andre, som, der, som kan se det. Ja. Ja, på vores blog, der kan I også, hvad hedder det, ja, vi kan vide, hvor alle monsterne bliver af, det synes jeg, lidt. Ja, men på vores blog kan man også kan blive fast læser, så når du giver os din e-mail og sådan noget, og så vil, eller give, kan du give mig din e-mail, ja. Og ja, så vil du få nogle ja, så vil du få en e-mail, hvor der simpelthen står, hver gang der kommer et link med, hver gang vi laver en ny video. Og ja, altså, ja, der kommer et link med, hver gang vi laver en ny video, og så får du også et par andre fordele ved det. Nu er jeg lidt langt væk fra min normale mine, men ja, vi kan jo altid lige undersøge her, om der ikke er lidt mere end det, som jeg allerede har undersøgt. For eksempel her. De her, ja, edderkoppeminer, som jeg kalder dem for. Jeg ved ikke helt, hvad det er, de hedder, men de er rent faktisk meget gode, for det. Normalt så er der masser af, hvad hedder det, guld indeni, eller der er eller der er, nu har jeg lige glemt det, metal og guld er der også masser i. Ja, fedt, en monster spawner, men okay, der er lava lige hen ved den, så det er helt fint, de dør bare, så en dejlig smertefuld død. Og ja, du kan altid komme med idéer eller et eller andet nyt på vores e-mail fishgobblesnabel@gmail.com. Der vil selvfølgelig komme i slutningen enten et link eller noget tekst, hvor vores mail står. Så kan man altid sådan lige spørge os, hvis der er noget. Men nu skal jeg ligesom forbi den der. Så tager den smart i hurtig måde, eller smart måde her, hurtigt, det ved jeg ikke. Ja, der er en eller anden edderkop, som der hende sådan dør, det kan jeg. Perfekt. Når man laver det her, så skal man altid huske aldrig hugge bunden, fordi så kan der jo komme lava ned. Okay, chok. Den kom lidt uventet, den der. Sådan der.
Så lukker vi lige op. Det der er fejlet med de her miner, det er simpelthen de der edderkopper. De, okay, der er to monster spawner ved en, det må jeg sgu sige. Ja, men det der er farligt ved de her edderkopper. Det er simpelthen... Og jeg har ikke nogen... Sådan. Ja, men det farlige er simpelthen, at de der edderkopper, de lige pludselig, så kan de bare være der. Og vi kan bare lave nogle herfra. Der er også en ting, der er meget dejlig ved de her miner, det er simpelthen det her med, at simpelthen bare kan tage træet, du så... det her jord, det kan vi så ligesom bare smide væk. Det har vi ikke brug for. Jeg tror, der kommer en par to, fordi at den her video bliver lidt for lang. Med hvor jeg går ned i den her mine, og jeg fortæller lidt. Der kommer selvfølgelig nok også her, eller jeg vil regne med, at der kommer en video med, hvor der jeg viser, hvordan det er, man kan lave... elektricitet, altså ikke hvordan man kan lave, men hvordan man laver elektricitet på en smart måde. Eller laver kabler og sådan noget. Ja, så kan jeg lige så godt bare lave den der. Ja. Ja, ja. Ej, dejligt. Der er en dejlig monster. Eller zombie der. Så går jeg lige der. Her har vi guld og vandmelonsfrø. Det er da altid dejligt at få, du. Ja, ja, sådan dør. Det ligner, jeg enten har jeg været der, eller så... Det var en creeper, det der. Nej, det var en zombie. Okay. Det er altid dejligt med nogle skinner til, når du finder de her, så altid tage skinnerne. Men det gør du. Eller det gør I sikkert nok. Nok også. Væk, sådan der. Ja, det gør jeg sikkert nok også i forvejen. Ja, der har vi sådan en dejlig creeper. Okay, er det en... Er det en monster spawn? Nej, det kan det ikke være. Ellers så kommer vi ned til den her. Nå, det kan vi ikke. Der er dejlig mange. Ouch. Alle sammen gå væk. Det var ikke særlig fedt, at den der creeper så lige her skulle springe. Ej, her har jeg sgu været før. Ej, er det det, jeg kan høre? At det her simpelthen min første slime monsters, det kan være så fedt. Det kan være, at det her er min første slime monsters i overlevelse. Det er simpelthen min første slime monster her i overlevelse.